Musik har alltid spelat en stor roll I mitt liv och bara sen jag huskar man blir fött med musik I mitt blod och delvis måske fordi jeg I min mors slægt så meget musik der en operasangerinde og min mor farfar oldfar hvad som på dansk han var en fantastisk singer operasanger og også digter også en maler han var alt faktisk men han var Ja, og han var en af den mest lovende singer I Island 1930'erne. Men han var endnu bedre I at drikke. Så han drak sin talent bort. Men så vi har I min familie, vi har ja, disse begge talenter, at drikke og musikken. Jeg har ingen problem med at drikke, men det ingen problem. Jeg elsker at drikke, men drikke problem. Men anyway, så musikken tror jeg det noget som man født med. Men desværre fandt jeg ud med tiden, at jeg uden talent som musiker, fordi jeg da John Lennon døde, så købte jeg en guitar, fordi jeg ville afløse ham, hvis The Beatles ville spille igen. Men så døde George Harrison, så jeg kunne ikke afløse George Harrison. Men og jeg kunne ikke afløse nogen, fordi jeg var frygtelig på guitar. Jeg bare kunne ikke finde frem, hvordan man skulle spille på det. Så jeg gav det op. Men at lytte på musik har været utrolig vigtigt for mig. Og det har påvirket alt mit liv, alle mine tanker og hvis man ser tilbage, så ser man både mit liv og musikken. Det har bare blandet sammen hele tiden. Og mens jeg skriver, så er det ofte som det ser ud, at man føler, at sproget også en musik. Så jeg både skriver, Men det også, at jeg skriver en musik med sproget. Og så også, at det som jeg lytter på, om det du ved, Chopin eller Nas, eller hvad som helst, Nick Cave, at det går ind I mig, og det påvirker det måde, jeg tænker, og det måde, jeg skriver, og det bliver del af alt, som jeg gør. Og så det måske nemmest at sige, at jeg kan ikke skrive uden at have musik ind I det. Både I sproget og så også at komme med en sang og sætte den ind. Som er også en slags ekstra bonus for mig at finde frem en sang, som jeg elsker og som jeg synes vigtigt, at alle skulle kende. Og så det også en slags homage til, eller tak. Hvis man tager en Paul McCartney-sang, eller Cohen, eller Nina Simone, så man også siger tak for alt, du har gjort for mig. Og så det også, at jeg vælger en islandsk musik, fordi at jeg ved, at måske at mine bøger bliver oversat til andre sprog, og jeg glæder mig, at hvis jeg sætter en islandsk sang ind, så det måske nogen I Danmark, eller Frankrig, eller Italien, eller hvor som helst, som søger efter den islandske sang, og lytter på den. Og der jeg glad. I min nyeste bog I Danmark, Dit fravær er mørke, så i slutten af denne bog er som helst dødens playlist. Og det var og det alle de sange som I bogen og det var en tanke som kom næsten i begyndelsen mens jeg begyndte at skrive at jeg vidste at jeg ville gå det. Man tænkte at gøre en playlist så folk kunne lytte på alle disse musik sætte det sammen I sin egen playlist og lytte på det. Så uden musikken så den ikke det samme bog.
svo denne playlist og allt og selveste historien og språket og menneskene, at det bare en verden som går sammen. Så man kan ikke, jeg kan ikke tenke denne bog uden denne playlist, uden alle disse sanger. Også som et ekstra bonus I mine tanker, så det nemmere for leseren at huske hvilken sang det. For jeg kjenner det godt hvis jeg leser bog med musik, som leser med bogen, så glemmer man hvilken sang det var, man glemmer vorden I bogen, så jeg vil bare også hjelpe leseren til at finde frem til disse sanger. Hvis jeg husker rigtigt, fordi jeg glemmer næsten alt, I denne playlist, så det minst to sanger med Nick Cave, og det også to eller tre sanger med Beatles, Paul McCartney, og Nick Cave viktig I denne bog. Han viktig generelt. Og både fordi jeg har lyttet på Nick Cave i 30 år, 40 år og sånn. Og han har vært, han en fantastisk kunstner, og han og Paul McCartney, de har den evne at melodien bare den i dem, og det ser ut som det udelukket for dem at skrive en sang uden at det fantastisk melodi. Men han også en kunstner som har været, han har ændret sig, så han aldrig den samme. Langsomt så begynder han at skrive helt anderledes sange end han gjort det for, og derfor en stor kunstner. Mens jeg skrev, en av den karakter I min bog, Eirikur, jeg visste bare da han kom til meg, at han og Nick Cave, det var noe felles, eller han og Nick Caves musikk. Og jeg bare visste at de var en slags slekt, så jeg tror jeg kaller dem halvbror til Nick Cave, og jeg tror at det aldri at jeg tenker at jeg vil at han og Nick Cave går noe sammen, eller det noe slekt, det bare en følelse. Du kan lese om denne karakter, eller tenke om denne karakter, absolutt uden Nick Cave, men jeg tror at han blir litt større, og hvis man kjenner Nick Cave musikk og tenker om han I dette lys. Det en av den måten som jeg prøver, tror jeg, å bruke musikk. Jeg prøver å blande det sammen med alt som jeg gjør, så det blir en stor verden med både musikk og litteratur. Ja, det liksom med Nick Cave, Bob Dylan, at de begge dele tekstene hos dem meget viktige, og Bob Dylan fikk Nobelprisen, ikke for sin musikk, men for sine tekster, og en av grunnene for at Nick Cave og Bob Dylan viktig for meg, at det selvklart deres tekster. Men så det også litt underligt at eller ikke, at da jeg lytter på musikk, så teksten ikke den viktigste. Det måske det siste som jeg lytter efter. Fordi at mens jeg lytter først på en sang, at så blir teksten, røsten, og den måde de synger det på, og musikken, det blir bare en enhet. Så kommer teksten. Men selvklart så har liner i Nick Cave sang, liner I Bob Dylan, eller Beatles, eller Tom Waits, eller whatever, at de har påvirket meg, og de påvirker meg på det samme måde og diktning. Men hvis man husker en line, for eksempel av Bob Dylan, man husker alltid linen med musikken, og derfor kan man ikke lese dem som en dikt, og det dikt leser de uden
du hører kun musikken i sproget, men med dem så hører du alltid selveste musikken også. Ja, så det alltid det spørsmål om slektskap, eller hvis man kan si det på dansk, om man føler seg i slekt med kunstnere, eller diktere, eller musikere, og jeg tror det var enda mer da man var ung, at man følte at man var i slekt med noen. Jeg vokste opp med The Beatles, og jeg har skrevet masse om den, og i min nyeste bog, som utkommer i Iceland nu på efteråret, så er den har en stor rolle der. Så jeg ser, da man var yngre, så fantaserer man om at man var, fordi de var så stor del av manns tanke, og man tenkte om den hele tiden. Ikke bare om musikken, men deres karakter, man kikket på bildet på dem, og man følte at de var at vi var venner eller noe sånt. Men de selvkalt visste ikke noe om meg. Faktisk så er det mange som sier at jeg og Sting, at vi ser nesten ens ut, og ofte så jeg kaller ham ofte min eldre bror, men han kontakter meg aldri, og jeg er litt det er litt trist, og jeg er litt sur på ham, min eldre bror. Men det er så mange diktere og musikere som er i min slekt på en eller annen måte, og det er en lange rekke, og jeg kan sitte her i all dag, men disse navne som vi har snakket om, du ved, Beatles, Dylan og Nina Simone og Tom Waits og Nick Cave, det er navne som har fulgt meg, ja, siden jeg husker. Måske ikke Tom Waits, man lytter ikke på Tom Waits, men da man er 10 år gammel, men det er bare del av mine verden, og jeg tror at man kan ikke forstå min diktning uden at kende deres verske, og plus alle de diktere og forfattere som har påvirket meg og fulgt meg så lenge, at de er del av min familie.